Jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med en taske, som er en fin transporttaske til symaskiner og overlockere. Tasken for sig her er god og kraftig, men der er også hjul til, så det bliver til en trolley. Jeg skal lige vise jer her, hvordan man monterer hjulene. Man slår lige håndtaget op. Sådan der. Og så er der sådan en lille tab hernede under, man lige trykker ind, så jeg kan få løftet denne her. Det udlyser en lille pæl. Her skal vi have monteret den lomme, der er her under bunden. Den trækker vi ind på den her. Sådan. Og så klikker vi den fast hernede i bunden. Så har vi stroppen her, som skal på de to, bagom de to kroge. Det er det, der holder tasken til trolleyen, når man vipper med trolleyen. Så nu har vi monteret tasken, og nede i tasken, der skal vi så lige have bunden slået ned. Der er simpelthen sådan en afstivet bund. Der er lige nogle stropper, vi tager op. Så her har vi nu rummet, hvor symaskinen skal være i. Det er helt frit. Der er ikke nogen lommer eller noget, så symaskinen står hernede, godt beskyttet af de her polstrede vægge. Heroppe i toppen er der lommer, hvor der kan være masser af grej. Og ude på siden er der lommer og på forsiden. Men lad os lige prøve at få puttet en symaskine i. Og den passer altså til de her pænt store symaskiner, som for eksempel Pfaff Expression-serien 710, 720, 3,5 hed de tidligere, 4,0. Så den kategori af symaskiner, det vi kalder for XL-symaskinerne, de smutter lige så fint hernede i og står super godt placeret. Det gælder også Husqvarnas Brilliance-serie Safira. Det gælder de store overlockere fra Pfaff og Husqvarna, hvor du har kombi overlockere med coverlock og overlock. Alle passer super fint herned i. Så har du en maskine i en XL-størrelse, så får du altså en super sikker transport af din symaskine, og du undgår at skal bære de mange kilo i hånden. En anden bonus er alle de her rum. Der er simpelthen udnyttet hver et hjørne på tasken. Her på siderne er der to store rum, som for eksempel kan have fodpedal og ledning osv. Og vi havde de to lommer heroppe i toppen. God plads til saks og linealer. Mønstre, hvis du skal til at sy i yndlingsbukser. Og endnu mere god sager her. Når vi åbner frontlommen, så kommer der simpelthen en organiseret lomme. Alt grad kan være her i små lommer, elastik, lynlås, gennemsigtige og net. Altså simpelthen så gennemtænkt. Der er plads til brugervejledning, der er plads til ledning, clips, alt det der grej, vi elsker. Det ligger godt og rusher ikke rundt, og det er til at finde, når vi er afsted på sygekursus for eksempel. Så en super dejlig transporttaske til at opbevare det bedste, du har, nemlig din symaskine eller dine overlocker.